Har I hørt om det der gamle hospital? Ja, det der forladt der, ikke? Ja, 12 år siden eller sådan noget, det blev forladt. Og alting står der bare, og det er helt bumpet. Nej, fuck det er så sindssygt. Fuck, hvor er det sindssygt det her. Nej, hvor er det hjælpet. Jeg tror, jeg kommer ind her. Tak. Og der er virkelig mange glasser. Fuck, det er sindssygt. Er I med, eller hvad? Ja, fuck, 2 sekunder. Sådan der. Fuck, det er sindssygt. Fuck, det er så sygt. Det er over de der kender og alt muligt. Det smager. Nej, hvor er det sindssygt. Nej. Fuck, det er nøjeren. Det er jo helt sindssygt. Prøv at gå videre, man. Det var bare spejl. Fuck, er det spejl her? Hvor skal du så? Der er jeg. Fuck, altså. Du kræfter mig lidt. Så skal du nok bare... Hvad? Fuck. Jeg skal finde den der ventilat. Det er nok bare I to. Det er en meget ventilat. Hvor lang tid har du stået der der? Vi havde en ventilat i 12 år siden. Det er sådan noget siden. Prøv på en anden. Og på en lang. Det er basen her. Kommer du med her, eller hvad? Jeg kigger lidt. Fuck, hvad er det der? Hvad er det? Jeg er 100 på det regn, den der. Gør du da ikke regn? Fuck,